Lars Løkke. Så jeg skal lige vende mig til den her. Jeg taler egentlig bedst uden. Så lige op i mandshold, John Anker. Der er nogen undervejs, da vi kørte med spætten, der spurgte, hvem er du? Og så siger jeg, det ved jeg ikke, jeg er ikke færdig med at udvikle, så jeg må lige vente med at svare. Men jeg repræsenterer High Five som organisation. Og jeg er projektleder i Midt- og Vestjyllands politikreds. Og jeg arbejder med nogle af de unge mennesker, som ikke har fået hjælp i Lykkefonden, som er kommet derud, hvor samfundet har frihedsberøvet dem. Og det vil sige, at når jeg møder de unge mennesker, så møder jeg dem som regel i fængslerne eller i arresthusene rundt omkring. High Five har eksisteret i indtil videre 7 år på det, der hedder satspuljemidler. Og Lars Løkke og andre politikere på Christiansborg har fuldstændig bredt givet os 4 år mere at arbejde i, og det siger vi så tak for. Når jeg har fået 3 minutter heroppe, så er det jo ikke for at fortælle om mig. Det er ikke så interessant. Det må man tage på et andet tidspunkt. Så er det for at sige tak til John Anker. Og jeg har taget nogle beviser med, som jeg gerne vil overrække lige om lidt. Men jeg vil gerne fortælle en ganske kort historie om, hvorfor jeg gerne vil have lov at sige tak til John Anker. Og så vil jeg prøve at give det et perspektiv, som også fortæller, hvorfor at politikerne har bevilget os de penge, de har. For 3-4 måneder siden, der møder jeg en ung mand, og jeg møder rigtig mange på min vej. Han møder jeg nede i Skive, og han er måske der, hvor han har brug for hjælp. Han har i hvert fald rendt ud til vores organisation og spurgt om hjælp. Og som person, så tror jeg på, ligesom det, som også Lykkefonden arbejder med, hvis man bliver bedt om at hjælpe et andet menneske, så er vi bygget sådan ind i hjernen, og så siger vi ja. Så jeg sagde ja til at stå på hans sten i livet en ganske kort stund, og prøvede at hjælpe ham med at finde ud af, hvad skulle han så lave af job. Og den unge mand, han ville egentlig bare gerne have et arbejde, han var nærmest ligeglad med hvad. Men jeg spurgte ham så, hvad interesserer dig? Og han ville gerne være fisker, det var hans drøm. Så siger han, skulle vi så ikke arbejde med det? Fordi det vi interesserer os for som mennesker, det er det, vi får gjort. Så den unge mand og jeg, vi kontaktede kommunen for at høre om hjælp, og vi var heroppe på Fiskeriskolen og spørge, om der var plads til Brian, som han hedder. Og vi fik jo så ved fælles hjælp, det vil sige ved kommunen og skolens hjælp, fik startet nogle processer op. Vi var så heldige, at da vi havde besøgt skolen, så kørte vi ned på havnen, og vi blev bedt om at kigge efter John Anker. Og som nogen sagde, når I ser bilen, så er I ikke i tvivl. Så vi stod der på havnen, og Brian og jeg, vi kiggede, og så kom der jo så en bil, som vi holder herude. Og den viser jo med al tydelighed, at det nogen ser som skidtfisk, det er en guldrandet forretning. Så vi fik fat i John Anker, og han sagde ja. Og så var vi over at besøge skipper, som hedder Claus og hans besætning. Fordi John Anker kan jo godt sige ja, men de folk, der skal arbejde med Brian til daglig, de skal også have lejlighed til at møde ham og også sige ja. Så for at gøre en lang historie kort, jeg har kun 3 minutter, så ender det med, at Brian starter på skolen, gennemfører sikkerhedskurset og træder så ud og får hyre på John Ankers skib, Lykke Hametner. Og nu må du så tilgive mig, om jeg siger det rigtigt. Nå, det er Maria, han er på, så er jeg skrevet forkert. Men hvorom alting er, så er Brian i stedet for at være kriminel og tidligere misbruger, så er han i dag beskæftiget ved John Anker. Og det viser, at virksomheden, når de tager socialt ansvar, så kan vi faktisk ved fælles hjælp, selvom kommunen lige har en arm om på ryggen, for ligesom at hjælpe. Fordi det koster også nogle penge. Den investering, kommunen har gjort i at hjælpe Brian, den kommer 10-fold tilbage, og jeg skal sige lidt omkring perspektivet. Hvis Brian lykkes med at forblive i arbejde, i stedet for at være en omkostning for samfundet, så har vi som samfund, siger Rambøll, sparet 1 million kroner per styk. Og hvis man lige trækker den op i et større perspektiv, så hjalp vi sidste år 258 gode unge mennesker til job i stedet for kriminalitet. Og det er altså en god forretning, og det er derfor politikerne har støttet vores projekt i rigtig mange år. Så hvis man lige laver noget hovedregning og siger 258 millioner, så trækker vi så 3 fra, fordi vi laver kun succes på 7 ud af 10. Så ender vi med at have lavet 175 millioner til det danske samfund. Og du har hjulpet John Anker. Og til det har vi fabrikeret sådan et CSR-bevis, kaldes det. CSR er jo et godt dansk ord, en forkortelse, som vi har taget til os, og den står for social ansvarlighed. Nogle af de virksomheder, som støtter vores projekt, de støtter jo tilfældigvis også Lykkefonden, kan jeg se. Vi bor i det daglige hos Falk, og det er et af dem, der støtter Lykkefonden også, kan jeg se. Så når virksomhederne tager social ansvar, så udsteder vi sådan en bevis her. Så
med alle de her gode ting og sager, så vil jeg gerne have lov, at du lige kommer op og tager imod det. Der er et til Skive, og så er der et til dig, John Anker. Så af hjertet, tak.